Poul Erik, der har været en kæmpe udvikling inden for lamper og lys til camping igennem de seneste år. Og I har rigtig meget at byde på, men nu er I kommet med noget, som jeg synes er virkelig genialt. Jamen, vi er også rimelig stolte af den her lampe her, fordi vi synes selv, den er smart. Det er en bordlampe, men oven i det, så er den magnetisk, og det vil sige, så kan man bruge den som læselampe, for eksempel sætte den på en campingstol eller på en teltstang. Man kan også bruge den ved at sætte den på en selvklæbende magnet, så den kan bruges som væglampe. Det vil sige, at man kan have den sætte den på hen over sengen. Så den kan være en permanent lampe også, i stedet for bare en mobillampe, ja, man flytter. Det kan. Altså, ja, og nu du siger mobil, så kan det også være en lommelygte, man kan bruge, hvis man lige skal ud og lede efter noget ude i gaskassen. Så. Men man kan jo også sige, at du kan jo bruge den til begge dele, for du kan have holderen siddende inde ved sengen, eller sidegruppen, og så kan du tage selve lampen ud i forteltet, for eksempel, når du ikke bruger den der, eller under markisen. Ja, nemlig. Det er jo super smart. Hvor mange lysstyrker har den? Den har tre. Den har rigtig mange muligheder. Den har mange muligheder. Den får så i to farver. Og det her, det er, hvad der er med i lampen. Og der kommer ekstra tilbehør, at man kan købe til, hvis man vil have flere klæbepuder til væggen. Så. Og det er jo rigtig smart steder, for eksempel, hvor man skal spare vægt, så man ikke behøver at have fire forskellige lamper, men man kan tage den der og flytte rundt alt efter behov. Ja. Du fortalte mig faktisk også en anden lidt sjov ting, som man kan bruge den til. Ja, det er noget, vi lige har lavet en lille videreudvikling af, at man kan pille den af, så kan man bruge den som køkkenrulleholder også. Men man kan jo faktisk have lampen på samtidig, så det er jo ikke noget problem. Det kan man. Lader den op via USB, eller er det batteri? Det er via USB, som man kan se her. Der har man et USB-C-stik her. Og så vejer den ikke særlig meget? Nej, det gør den ikke. Men den kommer i sådan en fin indpakning her, og som sagt, så er den på lager allerede fra i næste uge, så den kan fås ud i caravanbutikkerne. Og hvad kommer prisen til at ligge på i Danmark? 399 kroner.